Og man har det sjovt, og vi laver rigtig mange ting her udenfor. Vi kan hjælpe med at bygge nogle af husene. Når vi har haft tiden her, så cirka nogle par måneder, og så har vi lært noget om det. Velkommen til Fritkilden. I vores lille hyggelige hus foregår der alt mellem himmel og jord. Fritkilden har to minibusser, så vi kan tage afsted på turen, når vi har lyst. Turene kan være til hvor som helst, skov og strand, en tur på rideskolen, eller til en af de andre klubber i byen. Hvad laver du efter skole? Er du mellem 7 og 14 år, har du mulighed for at gå på Fritkilden. Her får du et fantastisk tilbud med masser af aktiviteter og muligheder. Fritkilden er et tilbud til alle børn i Næstved, uanset hvilken skole du går på.